I løbet af det sidste år er antallet af rotteanmeldelser faldet med cirka en tredjedel i Ishøj Kommune. Jamen det tænker jeg, det kunne til dels være, at den hårde vinter har gjort, at der er fald i rotteanmeldelserne. Og så også den indsats, vi har gjort med hensyn til rottebekæmpelse med de der fælder, vi kører rundt og sætter ned i kloakkerne. Og de skyder nogle rotter, så det har noget at sige. Fælderne John Holger snakker om er fire nye fælder som denne. De sættes ned i byens kloakker, og via scanninger genkender de rotterne, som så få øjeblikke senere må lade livet. Jamen, vi har kørt noget aktiv rottebekæmpelse, hvor vi har startet et sted og kørt området igennem. Og der, hvor den selvfølgelig har skudt, der bliver de ved med at være, indtil ligesom, at de ikke har skudt så meget mere. Og så flytter vi dem til et andet sted og kører området igennem. Det kan være Vildbaneparken, Bredekærsvingen, Landlystvingen. Så på den måde kører vi og bekæmper på den måde. Hvor vigtig har den her nye del af jeres arbejde været, i jeres daglige arbejde? Men det er jo... Vi har jo ikke rigtig haft med rottebekæmpelse at gøre før. Så hver gang der har været nogle rotteproblemer, så har det været de andre rottemænd, der har haft med det at gøre. Men ved at det er nu i kloakkerne, og den der opfindelse er kommet med, at man kan nappe dem ned i kloakken, den er genial. Og det er jo, fordi vi har ikke nogen kontakt med rotten, når den er død. Altså, den skyller bare med i kloaksystemet og rører derud, ikke? Hvis du sådan kigger frem på det år, der kommer nu her, hvordan tror du, udviklingen kommer til at blive? Men jeg tror ikke, den... Altså, der vil selvfølgelig komme en stigning af rotter igen. Efter vinteren her, så kommer der gang i dem igen. Men ved at vi stadigvæk kører aktivt med rottefælderne, tror jeg. Antallet af rotter i år vil være faldende, og anmeldelserne, dem vil der heller ikke være så mange af.